Du sætter den bare, hvor der er plads. Okay, nu har han Ja. despawnet bilen. Og han løber ud i vandet. Jeg venter til jeg ser skibet, det begynder at spawn. Eller til han forsvinder. Kom så. Go, action. Ja, vi så på. Så er det action. Han har lige mistet 4 tradebacks på det. Jeg ser skibet. Og hvis jeg ikke ryster mit ben, så er jeg for meget adrenalin i kroppen til at kunne styre min tastatur. Jeg begynder at ryste. Det er så fedt det her. Jeg elsker det. Ja. Jamen, det er sgu meget fedt, det er det. Og, han opdagede ikke den der var væk, det tror jeg ikke. Nej, det gjorde han ikke. Så det kan godt betale sig lige nogle gange at lige snige en afsted først. Hun er på afvej hende. Det går jo ikke. Skal vi ned efter flere? Ja. Jeg skal bare lige hurtigt få sat den. Nu er der ved at være så mange væk, at nu... Han har opdaget os, tror jeg. Ja. Det tror jeg også. Er han dernede? Ja, han har holdt skibet helt indtil. Ja, han er der. Så... Han fløj i den retning. Hvad? Nej, Nej, det er han. Ja, han glidede. Okay. Hvorfor tager du ikke bare ned efter det? Det ved jeg ikke. Du skal da ikke være så nervøs for, at han opdager dig. Han kan jo ikke gøre dig noget. Jeg kan faktisk stjæle hans skunder lige nu. Kan du det? Ja, og han har sat en til at holde den. Okay. Så nu kan du ikke stjæle den mere? Nej, det kan jeg ikke. Det var ærgerligt. Men jeg tænker ellers, at han sikkert bliver rigtig godt uforsigtig. Fordi han pludselig får travlt. Jeg kan høre mit hjerte klart og tydeligt. Okay. Det der er ikke nogen grund til at være nervøs over. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg er. Der er ingen grund til at være. Jeg tror bare, det ligger bare i min natur. Man kan også høre det på keyboardet. Ja. Jeg har fået et hugget der. Det er den tredje, jeg har fået hugget, må det være. Det må være. Er det ikke den fjerde? Jo, det må da være den fjerde, jeg har hugget det her. Så. Jo, det må være den fjerde, jeg har hugget.
Så har du også hugget i hvert fald... Ja, du har vel også hugget 4, har du ikke? Jo, jeg har hugget 4 i alt. Ja. Det har jeg også. Så det er 8, han har mistet nu. Så begynder det bare ikke at kunne betale sig at lave running. Jeg stopper med at stjæle packs nu. Ja, nu har jeg stjålet rigeligt. Hvor er du venlig? Hvorfor? Det er bare sådan, jeg er. Okay, sådan er jeg ikke. Du stjæler, til du ikke har lyst til mere. Jeg stjæler til jeg ikke kan mere. Det kan godt være, at han synes, jeg er lidt træls. Vi lærer ham bare ikke at gøre det her. Altså et andet sted, det viser i hvert fald, at det er en usikker måde at gøre det. Okay, jeg løber ned og stjæler 2 mere. Gør det. Stjæl til der ikke er flere at stjæle. Prøv at kigge, hvor mange packs vi har stjålet. What a hole! What a hole! Jamen, vi har virkelig været hårde ved ham. Der er lige 2 packs tilbage. Er der det? Ja. Jo, så kan jeg ikke stjæle mere. Hvor mange packs lavede han? 20. 20 styk. Jeg summoned det forkerte mount. Skal vi se, hvad det lykkedes os at få stjålet? Ja, minus 1. Alt sammen det er minus 1. Hvad? Du skal minus det med 1 pakke. Okay, hvorfor? Jeg havde allerede 1 pakke fra ham sidst. Okay, ja. 1, 2, 3, 4. Men med til jeg er kommet med alle sammen. Og jeg skal spise. Perfekt timing. Okay. Umiddelbart så får jeg det til 14 packs her. Det vil sige, at vi skulle have stjålet 13 ud af, hvad hedder det, 20 packs. Nice. Du kan godt klare, det betyder, at han kører